Vil I spise middag med mig for 500 kroner? Ja. Vil I spise middag med min far for 500 kroner? Ja. Gå i seng med mig for 1000 kroner? Jeg har det sådan noget. Ja. Måske? Nej, jeg har Nej. Jo. Ja? Måske. Hvorfor siger du måske? Det virker meget sød. Og hvad med det med penge? Plus. Ja, det vil være min bonus. Vil I gå i seng med min far for 1000 kroner? Nej. Hvis du kendte ham, ville det være noget andet. Det kommer an på, hvordan han var. Og hvad med det med pengene? Er der forskel på, hvor mange penge det er, for eksempel? Så ved jeg ikke. Nej, det kommer an på, hvem han er. Okay, du siger ja. Hvor mange penge skal du have? Min far er 65 og filosofilærer. Sådan et tilbud på 500.000. 500.000? Nej, på den måde, eller sådan, hvis der er forskel på 1000 kroner og 500.000. Ja, så mange kæmpe beløb. 100% mere, fordi det kunne være så stor forskel for mig. En halv mil. Ja, en halv mil. Det ved jeg ikke, altså... Skattefri. Nej, jeg skulle møde ham først. Du må ham først. Det ved jeg ikke. Hvordan har I det sådan med sugar dating? Kan I finde på at gøre noget ved det? At en fyr siger, jeg vil gerne gøre noget med dig, eller en pige siger, jeg vil gerne gøre noget med dig. For, så ved jeg ikke, det var en taske eller en rejse. Jeg flytter dig til Milano, hvis jeg må have sex med dig min swimmingpool. Jeg synes sugar dating er også en løs koncept. Jeg synes, det er sådan virkelig sådan, det der sugar dating profiler og sådan noget, så hører man om, at det bare er altså jeg synes, det er meget løst og fast, og så er der nogen, der er sådan, ja, men vi aftaler, at du har sex med mig, så kommer jeg til prostitution. Der er noget, jeg føler, der er en forskel på det. Hvordan? Det må du gerne lige sige lidt mere. Ja, jamen sådan, aftalt for sex, der er aftalt, det er sex, det er prostitution. Men at på en eller anden måde sådan gå ud med en og lave noget andet end sex, det kan også bare være betalt for selskabet. Og det synes jeg er noget andet. At betale for kompagniet. Så jeg synes, sugar dating er et meget vigtigt koncept, der er nødvendigt, som er sex. Det er jeg faktisk enig i. Sådan har jeg det ikke før. Der tænker jeg bare, det vil jeg ikke kunne. Og jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad min mening er om andre, der gør det. Jeg har bare altid tænkt, som jeg også talte om tidligere, der blev sagt, at når man spørger folk på gaden, så siger de, at det er okay, andre gør det, og det er et frit valg, men jeg kunne aldrig finde på det, og jeg ville nok også kimse af, hvis nogen gjorde det. Og sådan tror jeg også, jeg har det. At jeg synes, det er okay, men jeg kan simpelthen ikke se mig selv gøre det. På en måde, synes jeg ved faktisk ikke, hvad min mening er om det. Jeg synes, det er et rigtig svært spørgsmål at betale for et selskab. Jeg synes jo bare, at... Der er så mange versioner af det. Altså sådan, betale for et selskab. Er det ligesom sådan, at give en flaske på en klub for at få en pige sådan, til side ved dig? Eller er det at betale for en eller anden for at få dem til at medvirke i en film? Eller er det for... Altså sådan, der er så mange måder at betale for en, der møder op og gør et eller andet. Så at betale for dem og sidde og spise middag med dem, fordi du måske er ensom, eller fordi du ikke har tid til at gå ud alene, eller whatever. Og sådan har jeg det også lidt på chok. Jeg hørte jo på hende her tale i dag, og jeg kunne se, at hun havde nogle virkelig slemme men over tiden, osv. Men jeg har også mødt nogen, som kører i skov, og er fuldstændig okay med, hvad de laver, fordi at de føler, at den ting, de bruger for at få penge, det er noget, de gerne vil give til andre. Og jeg tror, det er forskellen, sådan, hvis du er så fattig med det, du laver, og så sådan okay med det her, udover alt det, der ligger til baggrund for det. Det skal ikke være en force. Det er også det, hun sagde. Det skulle ikke være et problem for dig på nogen måde, og det skulle ikke være noget, du har følt dig tvunget til, eller presset til, fordi du har haft en dårlig baggrund. Men jeg synes, hvis det er noget, du føler uden at du taber noget ved det, så synes jeg, det er lidt som alt andet, som at stå nøgen foran et kamera, som er model, eller om det er at være musiker eller sådan noget i den tid. Jeg synes, det er et erhverv. Være musiker, eller altså man kan jo også være besøgsven hos ældre mennesker, som er ensomme, og sådan, jeg har været ude på gange. Min farmor og bror, som er ensomme, og hans børn kan ikke finde ud af at tage sig af ham, og han kan ikke få ryddet op sig selv, og så kan man gøre det, og det er jo sådan det samme måde, du tænker på et selskab, jeg føler i forhold til sugar dating, at
jeg er bange for, at jeg ikke ville kunne styre det, og jeg lige pludselig ville ende i nogle situationer, som jeg ville have det skidt med bagefter. Og derfor tror jeg ikke, jeg ville være klar på det overhovedet. At tanken om det er ideen i det, at det er okay, at du har selv valgt det, at det er jeg ikke enig i, det kan være rigtigt. Men jeg er bange for, at jeg ville komme til at flytte nogle grænser, som jeg satte mig selv forud, og jeg vil sige, at det kan man også godt. Så kan man jo også godt gøre det, og lige pludselig vil jeg ende i nogle situationer, jeg vil være ked af bagefter. Så jeg tror ikke, det vil være noget for mig.